Altså, er der ikke noget spændende, man kan reagere til på YouTube? Kan vi lige lave en hot list reagering, eller hvad? Er der ikke noget griner, man ikke har set? Kæmpe haul. Okay, så hvad så alle sammen? Velkommen til Asbjørn Kanal. I dag har vi sådan en lille haul-video. Så venter. Jeg er bare gang med den her video. Okay, så den første sko, vi skal unboxe i dag i den her haul, det er de her Christian Louboutin. Du kan se tagget her på boksen, og de kostede 1.000. Hvad kaldte han dem? Du kan se den her haul, det er de her Christian Louboutin. Louboutin? Hedder han Christian Louboutin? Det er derfor, jeg er så vant til at sige Loops. Han hedder Louboutin. Men hvad fanden? Det er sgu da ikke sådan, man udtaler, det er det. Se tagget her på boksen, og de kostede $1,100. Skoen, det er en Junior Spike Low Suede i en rigtig fed farve, du får set senere i videoen. En masse papir. Når du kommer ind til siden, så ser det sådan her ud. Med en masse poser. Den lille pose her til snørbånd, og suede endnu bedre, end man lige tror. Jo, nogle af jer ved, at jeg har en box. Hvorfor har han så mange Versace? Altså, jeg er 15 år og bor i København, men i 2017-18 er jeg på Hellebjerg Efterskole i Jylland. Jeg elsker tøj og sko. Instagram, man. Sådan en, der også bare flexer alt, eller hvad? This account is private. Model hos One Kid. Hvad er det? Nå, sådan en babymodel. Jamen, så er det nok derfor, han får alle de penge der. Hvorfor har de sådan nogle babymodeller herinde, mand? Hvis jeg skal bare få mindre bumster, så kan jeg fandme også blive model. Alexander E. Er det ham der? Han hedder Albert, hvad fanden? Han er ikke engang herinde, mand. Hvad er det for et scam, det her? Young Division. Nå, her. Er det ham der? Eller for, man kan tjene så syge skyser på at være børnemodel. Hvad fuck sker der? Så har far fået overtræk på kortet. Ikke for at hate eller noget, men det lyder lidt som om, du køber de sko for at flexe dem, i stedet for at købe dem, fordi de faktisk er fede. Det er sådan, man får views. Men det var en Christian Louboutin, lakeret læder. Louboutin? Louis, nej, hvad fanden er Louis Vuitton? Nej, Louis Vuitton. Jo, Louis Vuitton, er det ikke det hedder? Jo, er det ikke? Jo, det er Louis Vuitton sko, og så hedder de sådan, så hedder de Loops skoene. Den her model, den synes jeg personligt der er ikke helt styr på det. Og som sagt, så koster den her sko mellem 7 og 8.000 kroner, så det er rigtig meget. Synes, hvorfor bliver de der børnemodeller betalt så meget, mand? De kan fucking få en tus i på måned, mand, og så er de der små børn tilfredse med, at de køber fredag sådan noget. Jeg absolut ingen mening, at de får stukket så mange penge i hænderne, mand. Prøv at se, hvis man havde sådan en job der, ikke også? Du får 20.000 om måneden, tror jeg, eller sådan noget, når du er barn. Det giver ingen fucking mening. Den kunne man lige så godt spare op i. Okay, så det er nu en dag siden, og nu... Sådan en ting, altså, jeg bruger også min penge dumme, fordi jeg bruger bare alle det der computerudstyr, men det er sådan, at jeg kan få en bedre stream, jo. Fordi jeg godt kan lide det, jeg laver, og jeg godt vil have den bedste kvalitet. Men han bruger bare det der på alt muligt fucked up, jo. Nu har vi en lille pakke fra Gucci. Okay, så lad os bare gå det. Han ikke også skiftet tøj imens? Jo, jo. Det var bare over flere dage, det der. Men det... Han siger, ved det mens, ved det morgen. Jeg hedder Emil. Nej! Dum en koger, mand. Han ligner den sygeste svamp. Super. Så den her pakke fra Carl's Cake, det tog en dag at levere som altid, og jo, lad os bare komme i gang. Så det første, jeg, det er det sorte. Hvordan kan man være model med det hår der? Han hugger lige cyklen. Skal man også lige selv, eller hvad? Man laver lige, sådan her, man gør. Ja. One Kid, jeg er klar til at, er du model? Ej, det er jeg ikke.